folkens. Stormværet Bodil er nu kommet. Selvom jeg bor lige på til en skov, så det blæser sådan forholdsvis meget. Og det regner helvedes til. Det er bare engang lort der. Altså i skoven derude. Jeg er rigtig klar at gå i med alt musik og det. Hold nu kæft. Jeg regner med, at det bliver mere storm. Lige fra det mere regn og storm. Det er hold nu kæft. Jeg er kraftigt glad for, at jeg er hjemme. Eller ude. Og snakke med jer. Og nu kan den ikke autozoome. Der kommer vand på kameraet. Det er lort. Men jeg tænker lige, at jeg vil give en lille vlog omkring vejret her. Så jeg prøver lige derude til en skov. Og det er en gang lort at bo lige derude. Jeg kan høre, at træerne knækker nogle gange. Men også en god dag til jer også. De kan være, I får en, der er lidt bedre end min. Ses!